skal bruge ny massageolie. Wow! Vi har fået lov til at interviewe en person, som er bruger af massageolie, og som gerne vil være anonym, så vi har lige lavet om på hendes stemme. Lad os egentlig bare kalde hende Liderlige Gitte. Liderlige Gitte, hvordan har du det med massageolie? Den er dejlig. Liderlige Gitte er altid tæt på smag. Det er fint, Liderlige Gitte. Ja. For hvad? Du kan for eksempel bruge det til rygmassage, hovedmassage og hoppemassage. Klip. Vi har her på stationen fået lov til at interviewe en person, som er bruger af massageolie, men gerne vil være anonym. Vi har lige lavet om på en stemme, så man ikke kan høre, hvem det er. Lad os bare kalde hende Liderlige Gitte, okay? Hvordan har du det med showcreme? Goddag. Hvordan har du det med showcreme? Goddag. Showcreme? Goddag. Jeg glemte at sige, hvorfor. Nej, det sætter vi på senere. Nå, okay. Så stopper vi. Nej, jeg kan faktisk se mit hoved. Εγώ κι εσύ μαζί. Εγώ κι εσύ μαζί. Όταν η τύχη σου θα είναι φευγάτη κι εσύ μακριά από το ζεστό σου κρεβάτι, τότε θυμίσου τη χρυσή συμβουλή. Εγώ κι εσύ μαζί. Εγώ κι εσύ μαζί. Εγώ κι εσύ μαζί. Εγώ κι εσύ μαζί. Τα βάσανά σου είναι και δικά μου και για τους δύο μας χτυπάει η καρδιά μου. Δύο φιλαράκια με μία ψυχή